Hvorfor Det er bare gør du det? og det skal ikke laves af glas, det skal laves af træ. Jeg havde bare ikke nok. Nå. Jamen, så må du være meget undskylde, Anders. Det Åh, det har jeg jo set. prøv at komme ud. Jeg har set det, altså. Det er nice. Tada! Jeg har ikke lige set dit hus, men... Det der. Hvilket? Er det ikke pænt nice? Jeg har omringet det af vand. Mm. Det har jeg set. I mit hus. Hvis du følger den gang, der er... Jeg kommer og henter dig, Madsen. Ja, jeg kommer også. Madsen, hvor er du? Hvor er du? Og Anders. jeg har ikke tænkt mig at sætte det til mit hjem. Skriv skråstreg home med Anders. Og egentlig er det heller ikke mit hjem. Det er Kom bare her, et kom her, ekstra kom sted, jeg kan, Kom her. Kom her. hvor jeg laver en mine. Nej, det er den her vej. Hallo. Anders. Her. Så følger Her. man bare den her. En ko! Nej, mit. Se, der er en eller anden, der har lavet det sådan, som om man skulle gå den her vej ind. Vil du hellere have, at man går den måde ind min gang? Og Vent jeg kan på mig, bedre lide det Alex. andet. Hallo, lad være med at ødelægge det. Jo, der skal være en træ der. Ja. Jeg Det er reparerer nice. det på et andet tidspunkt. Nå, men prøv at komme med, Madsen. Derude. Så skynd dig op. Og så prøv at gå lidt væk og kigge op på mit hus. Det er her nice. Det er bare omringet af vand. Prøv at kigge. Det er det sgu da. I'm a creeper. Silas. Sorry. Det var Silas. Silas. Hvad? Man får meget spyt i munden af det. Jeg skal bare lige have det væk. Hvorudaf? Du er grim. Den vej. Hvad vil du bygge den vej? Det må du Hallo. godt, hvis du vil. Du drukker mig, Anders. Så længe du bare dækker hele gangen af vand, så er jeg ligeglad. Åh,